God aften. Vel mødt. Dejligt at se så mange mennesker. Og jeg springer dejligt rundt i lokalet der, så man er, det er ligesom næsten sådan center stage der, hvor man kigger næsten 360 grader rundt, så næsten, ikke? Ah, okay, jeg fik ikke så god karakter i matematik i skolen. Pas af. Velkommen til Gudløs Torsdag her, den sidste Gudløse Torsdag her i forsæsonen. Tak, fordi I kom. Der var lige en venlig herre, der sagde, at måske skulle jeg sådan normalt lige, når jeg indleder her, lige præsentere, hvad det her det er for et forum. Og det er måske en meget god idé. Det er et ateistisk selskab, som har fået lov til at låne disse prægtige lokaler til at afholde de her arrangementer, vi kalder Gudløs Torsdag. Og det handler om at have en hyggelig og en informativ aften, som handler om nogle emner, der relaterer sig til det, vi arbejder med inden for, hvad skal jeg sige, den ateistiske verden. Og der har vi så, når vi er heldige, fået nogle højt distinguerede gæster med til at berige os med noget viden og lidt debat. Og det er det, vi bruger de her aftener til. Ateistisk selskab kan jeg lige præsentere ganske kort. Ja, vi er en politisk interesseorganisation. Man kan sammenligne os med Kræftens Bekæmpelse. Så er der straks nogen, der bliver sure derude. Der er trang kraftkortet. Og vi arbejder for et sekulært samfund. Altså, hvorfor er det lige, vi synes, at religion er noget, der er lidt for skidt til at skulle have så meget plads i samfundet, som det faktisk har i dagens Danmark? Og hvad er løsningen? Ja, det er et sekulært samfund. Det er det, vi arbejder med i ateistisk selskab. Og i slipstrøm med det, så kommer der helt naturligt det, der hedder religionskritik ind. Så vi er tit, i hvert fald jævnligt, ude og debatterer med kristne ude i nogle frikirker. De er faktisk glade for os, at folkekirken, de er ikke rigtig interesserede. De er bare meget glade for at blive sure på os, når vi skriver indlæg i avisen og sådan noget. Det her seneste her har mig og Anders skrevet en bog. Den har vagt glæde ude i det kristne danske land. De synger og danser, som vi ikke har set det siden West Side Story eller noget af stil. Og det bringer mig jo til, hvad der skal ske her i aften. Den står i bøgernes tegn, og det er lidt en tilfælde. Men ja, den her bog, Du er jo ateist, en debatbog, som jeg har skrevet sammen med Anders Stjernholm. Anders, han er her ikke nu, han kommer senere. Så tager vi en snak om den bog, og I kan spørge os om alt, om bogen og om alt muligt andet. Men først, så har vi en distingueret gæst, Christian Brød Thomsen. Mangeårig forfatter, debattør og filminstruktør, og en mand, som ikke er bange for at stikke næsen frem i en debat, som har skrevet bogen Kun det der åndedrag om Jesus. Så det er det første indslag, men lige inden vi går til det indslag, vil jeg godt lige nævne et par ting, hvad jeg plejer sådan at, ligesom at nævne lidt om rigets tilstand i den ateistiske verden. Og nu er der jo folketingsvalg. Og jeg er politisk hjemløs, må jeg sige. De partier, som erklærer sig, og det er altså, ateistisk selskab er jo partipolitisk uafhængigt, skal vi lige huske at sige. Så vi er en politisk interesseorganisation, men vi kommer fra alle, næsten alle, sider af spektret. Og der er nogle partier i Folketinget, som har en sekulær dagsorden, kan man sige. Det er så ikke nogen, jeg personligt kan stemme på, fordi der var alt det andet, de går ind for, simpelthen for tungt. Og så er der nogle rigtig gode sekulære politikere i andre partier, som jeg egentlig gerne vil stemme på, men selve partiet svigter. Altså jeg kan lige skrive, okay, jeg vil gerne deklarere mig selv totalt. Altså, jeg er radikal. Altså det er det radikale venstre, som jeg altid ligesom lander på. Ikke? Jeg synes så, at de er for naive på nogle områder.
og hele deres sekulære dagsorden, den har folketingsgruppen jo ligesom bare fuldstændig skrottet, selvom landsmødet hvert år deltager, vedtager noget med, at vi skal af med kongehuset, og vi skal have omskæringsforbud og den slags ting. Det bliver ligesom bare ikke gennemført i folketingsgruppen. Så jeg er altså partipolitisk hjemløs, kan man sige. Så jeg har besluttet mig for, det kan måske være et tip til jer, hvis I har det på samme måde som mig. Det skal jeg jo ikke blande mig i. Men mit tip det er, stem efter en politiker, der går efter det sekulære. Og så må man leve lidt med, hvad partiet ellers, sådan er det jo altid, altså, hvad partiet ellers byder på, ikke? Så jeg har et par kandidater, som jeg går og tumler lidt med, hvem jeg skal stemme på. Jeg plejer at stemme personligt. Der er jo en person, som jeg ikke stemmer på. Han hedder Kasketkarl, kalder jeg ham. I ved, altså, det er jo frygteligt, at man ikke kan snakke om noget som helst her de her dage. Hverken med venner eller professionelle eller ærede gæster, uden at man skal nævne Kasketkarl. Jeg har da selv snakket med ham, og jeg synes faktisk, jeg tænker faktisk, om det var en god idé eller en dårlig idé. Jeg var meget i tvivl. I hele det her moras omkring ytringsfrihed og provokation og voldsparathed, der har Anders og jeg faktisk skrevet et debatindlæg, som vi har sendt til to aviser nu, som de ikke har ville bringe, hvor vi efterlyser imamerne. Hvor I er henne i den her debat. Hvis I er kede af, at muslimerne bliver lagt for had eller stigmatiseret, hvorfor stiller I jer ikke op og siger fra? Punkt 1. Og lige også fortæller de forvirrede unge mennesker, hvem det nu er. Lad være med at sætte ild i gaden. Lad ham stå og brænde koraner af, eller pakke den ind i bacon, eller hvad det er, han gør. Lad være med at begynde at brænde hele byen af, fordi det hjælper ikke muslimerne. Det undrer mig lidt, og derfor efterlyser jeg faktisk imamernes stemme i den her debat, hvis man overhovedet kan kalde det det. Og vi får tit skudt skoene i artistisk selskab, at vi kun er efter folkekirken. Og jeg vil gerne sige, at jeg er efter folkekirken, men jeg er efter al religion. Jeg gør ikke nogen forskel. Lad mig sige det sådan. For mig, der er det alt sammen den samme kage, og den smager lige dårligt, hvad for den du bider af. Og jeg synes, det er et stort problem, at altså, hvis jeg var leder for en stor ateistisk bevægelse, hvor ateisterne gik ud og brændte ting af, fordi at nogen havde tisset på min og Anders' bog, for eksempel, ikke? Så ville jeg sige, slap nu lige her af, altså lad nu være med det der, ikke? Lad os opføre os ordentligt, og lad os lade være med at få provokatøren til at få ret i sin pointe. For det er jo virkelig det, der sker, desværre. Så det har vi skrevet debatindlæg op. Det kommer nok bare op på vores egen hjemmeside. Vi er altså ikke bange for at skille lidt ud på muslimerne. For nu også at researche lidt, så tog Anders og jeg til fredagsbøn. Det har jeg ikke prøvet før. Det viser at være inde i Hisbuterialand. Og det var 200 manderøve lige oppe i ansigtet. Og det var fint nok. De var super søde. Vi fik ting af alt muligt. Og en, skal vi kalde det en snak med dem bagefter. Vi spurgte meget ind til det der. Men hvad er det? Altså, er det i orden ifølge islam at brænde gaden af, hvis der er nogen, der provokerer og brænder en koran af, for eksempel? Ikke? Nej, det er ikke i orden, men det er forståeligt. Det er forståeligt. Jeg prøvede sådan at gå i kød på det, og han sagde, ja, men det kan være, der er nogen mand, der har misforstået det islamiske standpunkt. Jeg siger, hvad er det islamiske standpunkt? Det kunne jeg aldrig få at vide. Men nu skal det sige, som vi var inde i nok noget af det mest hårdkogte islamistiske miljø i Danmark der. Men de lægger deres fredagsbønder op på Facebook. Så man kan gå ind på Al-Farouk måske, og så kan man se, hvad det siger hver fredag. Selvfølgelig var han meget, meget vred over det her med ham her manden, som man ikke ville nævne med navns nævnelse. Ugen efter, eller var det 2 uger efter, hvor vi havde tingene her på Sri Lanka med islamistiske terrorister, der slog 90 mennesker ihjel, eller hvor mange det var. Det var 2 nede.
300, ja. Der var endet noget med en opstand nede i Somalia. Så jeg synes, at der er en klar bias der. Der er noget, vi skal være opmærksom på. Det er bare for at sige, at vi er ikke bange for at kritisere det islamiske samfund i Danmark heller. Alle religion har evnen til at få folk til at gøre forfærdelige ting og til at tænke uklart, og det skal vi prøve på at dæmme op for og kæmpe imod på alle lovlige måder. Og det er det, vi gør politisk i ateistisk selskab. Yes. Okay, det blev lidt for langt i forhold til, hvad jeg havde planlagt. Nu vil jeg bare byde rigtig hjertelig velkommen til aftenens særligt distingueret gæst. Han er filminstruktør igennem mange år, forfatter, debattør. Han er på vej her. Han er også en stor Bob Dylan aficionado, så hvis jeg har spørgsmål om ham. Men nu handler det jo ikke om Gud i aften. Willie Nelson også, ja. Christian Brød Thomsen, mine damer, her om hans nye bog, eller hans næste nye bog. Jeg skulle snakke om kristendommen ud fra en bog, jeg har skrevet imod kristendommen. Jeg vil lige ganske kort sige, men ultrakort, at alle mennesker tror jo, at kristendommen er noget særligt. Det er den faktisk ikke. Jeg har gjort mig den ulejlighed at sammenligne kristendommen med en lang række religioner, som gik før kristendommen, det vil sige mesopotamiske, egyptiske, romerske, græske religioner. I alle de religioner, jeg har undersøgt, der finder man også kristendommens dogmer. Og med dogmer mener jeg selvfølgelig især to, nemlig troen på, at Jomfru Maria blev forført af Helligånden og ikke af sin mand Josef. Så kan man diskutere, hvem var Helligånden. Nogen mener lidt sladderagtigt, at det nok bare var en romersk soldat, mens andre mener, at det jo var en Guds engel. Men under alle omstændigheder, hun blev forført af Helligånden. Og det andet fuldstændigt ubegribelige dogme er jo Jesus opstandelse, kødets opstandelse og det evige liv. Disse to totale brud på de naturlove, vi kender, de findes i samtlige religioner, jeg har undersøgt. Det er ganske mærkeligt, synes jeg. Hvis vi for eksempel tager den romerske tro før kristendommen, så var der en fyr, der hed Aeneas, som var Roms grundlægger. Han var født af kærlighedsgudinden, hun på romersk hedder hun Afrodite, på græsk Venus. Omvendt, undskyld, ja. Hun blev gravid med en jordisk prins og fødte Aeneas. Han var altså også et produkt af et guddommeligt favntag. Jo, Ejs, hvad hedder, jeg kan aldrig udtale det. Ejskleplos, eller noget i den retning, som alle apotekere kender, fordi han er faktisk, han har leveret apotekernes logos den dag i dag. Han var gud for blandt andet for sundhed. Og han, fordi han var lægegud og gud for sundhed, var også han i stand til at opstå fra de døde. Han blev faktisk, ikke bare var han selv i stand til at opstå, han var også i stand til at opvække andre fra de døde. Han blev faktisk, en gang hvor Zeus blev rasende på ham, da han faktisk myrdede Zeus, men så fortrød Zeus og lod ham genopstå. Jo, det tredje eksempel, jeg vil nævne, er
kananæernes gud Baal. Kananæerne var det folk, der boede i, hvad det nu end hed dengang, det land, som israelitterne så erobrede. Kananæernes gud Baal var også en gud, der blev slået ihjel og kunne genopstå. Den gudinde, som jeg har mest sympati for i hele det slægt der, hun hedder Isis og er en egyptisk gudinde, og jeg er faktisk ret vild med hende. Hun oplevede det forunderlige, at allerede mens hun lå i morens liv, blev hun forelsket i sin tvillingebror Osiris. Det tror jeg pokker, når man ligger så tæt sammen, så er det jo uundgåeligt, at man bliver forelsket ved at mene. Hun bliver enormt forelsket i sin tvillingebror. Og så bliver Osiris desværre slået ihjel af sin anden bror Set, som åbenbart er jaloux over hans forhold til Isis. Og Set skærer ham i 12 stykker og kaster ham ud for krokodillerne. Men lige inden krokodillerne skal til at æde Osiris, så lykkes det Isis og samle alle 12 stykker sammen og føje dem sammen, så han også kommer til at genopstå. Desværre er der et stykke, som det ikke lykkes hende at finde, og det er hans penis. Det er jo lidt af et problem, men Isis løser problemet ved at skænke ham en penis af ler. Og så er alt sådan set godt. Og en af grundene til, at jeg er ret vild med Isis, det er jo, at denne lærpenis, så vidt jeg kan se, er det verdenshistoriens første dildo. Det er jo dog noget at have opfundet det. Nå. Alt det er bare for at sige, at de gamle religioner sådan set havde alt det, som kristendommen også har. Og jeg har da den teori, at det er evangelisterne, der har skuet voldsomt til de gamle religioner, da de skrev det nye testamente. Nu vil jeg så sige noget om Jesus, som han fremtræder i det nye testamente. Men først vil jeg læse noget fantastisk vigtigt, som en teolog og præst i den danske folkekirke har sagt. Præster i den danske folkekirke hører normalt ikke til dem, jeg citerer, men ham her, Bent Noack hedder han, er faktisk utroligt klog og utroligt præcis i noget, han siger om de nye testamenter. Han siger, det er fiktion alt sammen. Vi kan ikke stole på noget som helst, og jeg citerer ham ordret, hvis jeg dog bare kunne se. Han siger, der findes ikke en eneste sætning i evangelierne, som historisk og sprogligt kan bevises at være, hvad der blev sagt. Det gælder selv nadverens indstiftelsesord og fader, hvor ingen forskning er i stand til at lave en samling ægte Jesusord plukket ud af evangelierne. Ingen forskning er i stand til at fælde en endelig ægthedsdom om noget enkelt Jesusord i evangelierne. Det er en fantastisk interessant ting, som en præst og teolog her siger. Han siger, at evangelierne er fiktion, og det for os andre er det da fuldstændig indlysende. Evangelierne er nedskrevet mellem 60 og 100 år efter, at Jesus levede. Man havde ikke skrevet kunst dengang. Så alt, hvad de refererer, tænk hvis vi skulle referere til noget, som vores oldefar havde sagt for mellem 60 og 100 år siden, det ville da være fuldstændig umuligt. Alligevel refererer evangelierne jo ord til andet, hvad Jesus mente, at skulle have sagt. Det lader sig ikke gøre. Selvfølgelig er evangelierne fiktion. Et litterært mesterværk, vil jeg da også sige, men
et fiktionsværk. Og det fører så til et fuldstændigt grundlæggende princip, jeg har. Hvis man vil forstå, hvem Jesus var, er man da nødt til at læse hvert eneste ord, han har sagt. Ligesom hvis vi vil forstå, hvem Shakespeares Hamlet var, er vi da nødt til at læse hvert eneste ord, han har sagt. Det gør kirken ikke, det gør præsterne ikke. De læser kun det, de kan lide. De citerer halvdelen af det, Jesus siger, væk, fordi de ikke kan lide det. Det er så mærkeligt, at de gør det. Og det er så mærkeligt, at vi ikke er ret mange mennesker, der påpeger, at de fuldstændigt svindler med Jesus' ord. Jeg vil nævne et par groteske og fuldstændig grundlæggende eksempler. Det mest grundlæggende er, at vi jo alle sammen tror, at det Jesus, at Jesus igen og igen siger, du skal elske din fjende. Du skal, hvis nogen slår dig på den ene kind, skal du vende den anden kind til, hvad der jo i sig selv er et besynderligt krav, fordi hvis vi vender den anden kind til, risikerer vi at gøre vores fjende til morder, og vi risikerer selv at blive slået ihjel. Det er jo en underlig ting at sige. Men Jesus er jo verdensberømt for at sige, du skal ikke bare elske din næste som dig selv, du skal også elske din fjende. Det passer ikke. Hvis vi tjekker, hvad Jesus rent faktisk siger, så når ja, den ene dag siger han, du skal elske din fjende. Men den næste dag siger han da også, du skal slå din fjende ihjel. Du skal massakrere dine fjender. Det siger han igen og igen. Det nævner kirken aldrig. Det nævner præsterne aldrig, selvom det står i evangelierne. Lad mig lige citere. Jo, det der med, at man skal dræbe sine fjender, i stedet for at elske dem, det siger han her. Han siger, han starter med at sige, jeg siger jer, enhver som har, til ham skal der gives, men den der ikke har, fra ham skal selv det, han ikke har, tages fra ham. Det er for det første en meget mærkelig sætning. Men nu kommer det. Og mine fjender der, som ikke vil have mig til konge, fører dem herhen og hug dem ned, mens jeg ser på dem. Tydeligere kan det da ikke siges. Jesus var da om nogen en hadprædikant, der forlangte, at dem, der ikke troede på ham, skulle slås ned. Og det er jo langt fra det eneste sted, han siger det. Han siger det igen og igen. Et andet meget berømt sted er, da folk i hans hjemby Kapernaum ikke rigtig vil tro på ham. Altså, hans naboer har lidt svært ved at tro på, at Marias søn med ham, tømmersvenden, eller hvem hun nu fik sønnen med, at det altså også kunne være Guds søn. Den må han lidt længere ud på landet med bogstaveligt talt. Der siger han, at dem i Kapernaum, der ikke tror på ham, de skal da overgås en værre skæbne end indbyggerne i Sodoma og Gomorra, der som bekendt blev brændt levende. Et andet sted siger han, at dem, der ikke tror på ham, de skal lide samme skæbne som nogle jøder, som Pilatus, han lod jødernes blod blandet med blodet fra deres offerdyr. Det må også siges at være en ret grusom skæbne. Hvorfor siger kirken aldrig noget om dette? Altså, aldrig.
når jeg diskuterer det her med præster, så siger de, det har Jesus aldrig sagt. Og så beder jeg dem lige tjekke de evangelier, som jeg da regner med, at præsterne kender. Og så må de indrømme, nå ja, okay, men det er sikkert noget, evangelisterne lægger ham i munden. Det har han sikkert ikke sagt alligevel. Og så er det, jeg citerer den gode præst, jeg startede med at sige, vi har ikke noget som helst kriterium for at vide, hvad Jesus rent faktisk har sagt. Vi har kun evangelierne. Og derfor hævder jeg, jeg har muligvis sagt det lige før, men jeg siger det igen. Hvis vi vil forstå noget som helst, er vi nødt til at læse evangelierne bogstaveligt. Der er så mange præster, der siger, at fordi jeg gør det, er jeg fundamentalist. Gud, er jeg da ej, siger jeg. Jeg kan bare læse indenad. Jeg har ikke noget kriterium for at censurere Jesus, så lidt som jeg har noget kriterium for at censurere Hamlet eller Ødipus. Der kunne da sagtens være ting, som Hamlet siger, som jeg ikke bryder mig om, men jeg må indrømme, at Shakespeare har skrevet det, derfor er jeg nødt til at tage det alvorligt. På samme måde som Matthæus, Markus, Lukas og Johannes har skrevet, hvad Jesus siger, altså må jeg da tage det alvorligt. Nå, så meget om det. Nu skal jeg lige bladre i manuskriptet. Jo, nu vil jeg sige noget om Jesus, som måske er lidt mere indviklet. Jeg synes ikke, det er indviklet. Men Jesus havde helt klart et dobbelt faderbillede. Han havde for det første sin far Josef, eller far og far. Han havde i hvert fald Josef, der opdrog ham, som om han var Jesus' far. Og så havde han i forlængelse af Josef, har han alle de der faderinstanser, som vi alle sammen har, nemlig først vores skolelærer, så vores præster, så vores politibetjente, så vores øvrighedsmyndigheder i det hele taget, som jo er faderinstanser, forlængelse af familiefarens identitet, autoritet. Jesus siger igen og igen, du må ikke kalde et eneste menneske her på jorden for din far. For du har kun én far, og det er ham i himlen. Jesus var fuld af foragt for sin mulige far Josef. Josef har kun omtalt to gange i evangelierne, og kun hos to af evangelisterne. Josef er sådan set skrevet ud af historien, og det ønskede Jesus også at gøre. Jesus accepterede ikke en fadermyndighed her på jorden. Han accepterede jo som bekendt heller ikke de civile fadermyndigheder, altså de skriftkloge og farisæerne, de civile myndigheder. Dem accepterede han heller ikke. Han sagde, der findes kun én far, nemlig Gud i himlen. Det vidste han allerede som 12 år. Der findes en fantastisk beretning i evangelierne, hvor Jesus som 12-årig stikker af fra sine forældre. Han er væk i 3 dage. Endelig finder de ham i templet i Jerusalem. Og de er lykkelige for at finde ham, og Jesus siger ham altså, I kunne da sige jer selv, jeg vil jo være sammen med min far. Og han findes kun her i templet. Der fik Josef den. Hans mor Maria får den jo igen og igen i evangelierne. Igen og igen afviser Jesus sin mor. Han vil ikke have noget som helst med hende at gøre. En gang, hvor han holder et eller andet indendørsmøde, så kommer disciplinen hen til ham og siger, din mor og dine søskende står udenfor og vil gerne ind og høre dig. Så siger Jesus koldt, alle som er her,
er mine mødre og mine søskende. Hans rigtige mor får lov at stå udenfor. Hun bliver ikke lukket indenfor i varmen. Skal lige finde et skriftsted. Jo, bortset fra de der ekstremt tydelige episoder, hvor Jesus afviser både sin far og sin mor, så har han også helt generelt sagt følgende. Jeg kan næsten ikke se. Hvis nogen kommer til mig og ikke hader deres far og mor, hustru og børn og så videre, ja, deres eget liv. Så kan de ikke være mine disciple. Altså, hvis nogen kommer til mig og ikke hader deres far og deres mor, kan de ikke, og hustru og børn, kan de ikke være mine disciple. Det er jo en fuldstændig mærkelig udtalelse, som kirken jo aldrig nogensinde, og præsterne aldrig nogensinde kunne tænkes og ville beskæftige sig med. Præsterne siger jo tværtimod, det er Jesus, der står vagt om vores familier. De siger jo igen og igen, den fundamentale kristne værdi er familien. Næh, siger Jesus. Hvis ikke du hader din far og mor, så kan du ikke følge mig. Jamen, hvor langt ude i det løgnagtige kan kirken komme? Det er, jeg synes, det er så mærkeligt, at præsterne ikke kender Bibelen. Det gør derimod, hvis jeg nu kan finde det. Vil du have lys? Ja, meget gerne, hvis det er muligt. Jo, jeg kan ikke lade være at citere forfatteren og filosofen Ville Sørensen, der jo er et af de klogeste mennesker, der nogensinde har gået på denne jord. Ville Sørensen siger, og ikke uden grund, påpeger han det bemærkelsesværdige paradoks, at selvom netop ægteskab og familie traditionelt regnes for særligt kristelige værdier, så kan man blandt Jesus' ord, og nu citerer jeg Ville Sørensen ordret, man kan ikke finde et eneste ord om familielivet, som man kan begejstre sig over. Og det er jo rigtigt, jeg har støvsuget evangelierne for ord om familien, man kan begejstre sig over, fordi præsterne er jo så begejstrede for familien. Det findes ikke hos Jesus. Er det ikke mærkeligt? Nå. Nu vil jeg så gå til Jesus' efterfølgere, det vil sige til dem, der har skabt kristendommen. Det er vigtigt at sige, at det sådan set ikke er Jesus, der har skabt kristendommen. Jesus havde ingen intentioner om at skabe en ny religion. Han ville forny jødedommen. Han havde ingen forestillinger om at skabe kristendommen. Den, der har skabt kristendommen, er Paulus. Og man må nok sige, det er blevet derefter. Paulus er jo, blandt dem, der aldrig har læst Paulus, er Paulus jo primært kendt
for ordene tro, håb og kærlighed, og vigtigst af alt er kærligheden. Det er noget, alle mennesker synes er vældig sødt og vældig fint sagt. Men det er fordi, de så ikke læser videre. Fordi når Paulus taler om kærlighed, taler han altid og kun om den åndelige kærlighed. Den erotiske kærlighed er for Paulus vederstyggelig. Den homoseksuelle kærlighed, de skal simpelthen bare stenes, de homoseksuelle. Men selv de heteroseksuelle får igen og igen at vide hos Paulus, I må ikke røre ved hinanden. I skal leve, som jeg lever, og Paulus levede i celibat hele sit liv. Altså, hvis folk, der hører den der om tro, håb og kærlighed, bare gad læse lidt videre, ville de jo tage sig til hovedet og tænke, Paulus er da ikke rigtig klog, når han siger, at kærlighed kun er åndelig. Den må ikke have en kødelig dimension. Nu skal jeg lige se, om jeg kan finde de steder. Jo, han siger det her fuldstændig umiskendeligt. I skal leve i ånden og ikke følge kødets lyst. For kødets lyst står ånden imod, og ånden står kødet imod. De to ligger i strid med hinanden, så I ikke kan gøre, hvad I vil. Sådan. Paulus var jo en mærkelig mand. Jeg mener sådan set, jeg ikke behøver at sige mere. Men jeg kan alligevel ikke lade være at sige noget mere, fordi det er jo ret tankevækkende, at Paulus startede sin karriere med at dræbe de kristne. Det gjorde han under navnet Saulus. Han lynchede kristne for et godt ord. Så får han en åbenbaring på vej til Damaskus, hvor han møder Jesus, påstår han. Og så omvender han til Jesus, sig til Jesus, men han forandrer sig jo ikke grundlæggende. Han er stadigvæk en mand, der lyncher dem, han ikke er enig med. Nu lyncher han ikke mere de kristne. Nu lyncher han for eksempel bøsserne, som han mener i den grad bør stenes. Og det synes jeg er så interessant, og det er noget, jeg tit iagttager med folk, der skifter grundlæggende mening. Jamen, det gør de jo egentlig ikke. Deres grundlæggende, deres grundlæggende had, bliver de jo ved med at have. Jeg oplever med den alder, jeg har nået af mange fra min politiske ungdom. Jeg var aldrig kommunist, men jeg var venstresocialist og SF'er og hvad ved jeg. Men jeg havde da kommunistiske venner. Jeg synes godt nok, de var åndssvage. Det har de så fundet ud af selv, at de var. I dag er talrige af mine kommunistiske venner endt som kristne. Det betyder, at de skal have noget at tro på. Tidligere troede de på Stalin, eller hvem de nu troede på. Nu tror de på vor Herre. Men problematikken... To minutter! Ej, jeg er dårligt begyndt. Okay, så slutter jeg med at sige, nu har jeg sagt noget om Paulus, som er kristendommens grundlægger. Lad mig så sige en lille bitte smule om Luther, som jo er den mand, der har grundlagt kristendommen i Danmark og i Nordeuropa, Martin Luther. Han hørte mildest talt ikke til Guds bedste børn. Luther var, og undskyld jeg siger det, Luther var en klar forløber for Hitler. Der går en direkte linje fra Luther til Hitler, og det gør der på to punkter. For det første
sagde Luther, at jøder skulle massakreres. Han sagde det fuldstændig generelt, og han sagde det i et citat, jeg ikke har tid til at finde, men jeg glemmer det aldrig, derfor siger det efter hukommelsen. Luther siger et sted, hvis en jøde kommer hen til mig og siger, at han gerne vil omvendes og døbes som kristen, så binder jeg en møllesten om hans hals og smider ham ud i floden. Det er så den dåb, han kan få. Luther mente, at jøder skulle massakreres. Det er fuldstændig ufatteligt, at Luther er den danske folkekirkes grundlægger. Luther mente også en anden ting, som i virkeligheden er endnu værre end det der med jøderne. Han mente en ting, som er dybt chokerende. Han siger igen og igen, at vi aldrig må sætte os op imod øvrigheden, fordi øvrigheden er indsat af Gud. Sætter vi os op imod øvrigheden, sætter vi os også op imod Gud, og det må vi ikke. Hvis I læser, hvad præsterne skriver om Luther, så vil I se, at de forkynder Luthers berømte to regimentelærer, hvor Luther skelner mellem det kristlige, den kristlige og den værtslige øvrighed. Det passer ikke. Luther skelner ikke mellem kristligt og værtsligt. Luther siger igen og igen, øvrigheden er indsat af Gud. Dermed skelner han da ikke mellem kristligt og værtsligt. Han siger, at vi skal overholde øvrighedens ord, også når de er uretfærdige, tilføjer han. Fordi når de er uretfærdige, vil vi blive belønnet i det næste liv. Ja, tak. Når jeg siger, at det der er så uhyggeligt, så skyldes det, at der, det har jeg sagt, at der går en direkte linje fra Luther til Hitler. Hitler realiserede Luthers krav om, at jøder skulle massakreres, men det der med, at man ikke må sætte sig op mod øvrigheden, det satte sig de dybeste spor i det nazistiske Tyskland. I tror sikkert, som jeg også troede en overgang, jeg troede, at nazisterne havde størst medvind i det katolske Sydtyskland. Blandt andet fordi Hitler jo kommer fra München. Men nej, hvis man tjekker, hvor nazisterne havde størst medgang, så var det i det lutherske Nordtyskland. Det var i Nordtyskland, at nazisterne havde en folkelig opbakning, som vi ikke drømmer om. Og det skyldtes, at de lutherske præster igen og igen prædikede, I må ikke sætte jer op mod øvrigheden, ligegyldigt hvor uretfærdig den er, I bliver belønnet i det næste liv. Det troede 90% af alle nordtyskere var rigtigt. Det var det jo ikke. Der var heldigvis nogle af... Vi kender navnene på 2-3 præster. Jeg har glemt navnene lige nu. Men der var jo 2-3 præster, der satte sig op mod Hitler. Flere var der så heller ikke. Vi kender kun de tre, hvor den ene jo sagde de der fantastiske ord. Han sagde... Ja, da de kom og hentede jøderne, protesterede jeg ikke, for jeg var ikke jøde. Da de kom og hentede socialisterne, protesterede jeg ikke, for jeg var ikke socialist. Da de kom og hentede de homoseksuelle, protesterede jeg ikke, for jeg var ikke homoseksuel. Nu er de kommet for at hente mig, og der er ingen tilbage for at protestere. Ja, lad det være min sidste ord. Jamen tak, fordi du kom og fortalte det. Altså det er jo klart et meget stærkt statement, du kommer med i forhold til kristendommen, vores allesammens kristendom her i Danmark.
Og jeg kan da genkende noget af det. Altså, jeg er jo gammel fundamentalist. Jeg har egentlig ikke ændret mig, siger nogen. Jeg er stadigvæk fundamentalist. For jeg kender alle de der Jesus-citater der. Det er noget, Jehovas vidner kan bruge til det her med udstødelse. Så hvis man ikke hader sin familie, så kan man ikke være en del af Jesu menighed. Altså, det gør ligesom, at man kan berette i det der skel, der er imellem det. Men Christian, det er tydeligt, at du har en indignation imod kristendom og den fortælling, vi ligesom har her i Danmark. Hvad er det grundlæggende budskab med, nu er der nogle eksempler på, hvor forkert du synes, at fortællingen er. Hvad er det grundlæggende budskab med den her bog? Det grundlæggende budskab, det ligger i virkeligheden i bogens titel, Kun dette åndedrag. Og lad mig slutte med en episode, jeg aldrig glemmer. Jeg var inviteret til Teheran, det mest fundamentalistiske islamiske land, vi kender. Jeg var inviteret til Teheran som præsident for juryen ved Teheran Internationale Filmfestival. Ved afslutningen skulle jeg holde en tale før prisuddelingen, og talen skulle sendes direkte i iransk fjernsyn. Det betød, at jeg skulle aflevere mit manuskript for at få det godkendt. De sagde godt nok, og det er sikkert også rigtigt, at det skulle oversættes, men det skulle bestemt også godkendes. Det blev jo godkendt, der var ikke noget som helst. Da udsendelsen så var gået i æteren, kom mine iranske venner bagefter og fortalte mig, at det digt, jeg citerede til sidst, var ikke blevet oversat. Det vil sige, at størstedelen af de iranske tv-seere, som jo ikke kan engelsk, de kunne ikke opfatte digtet. Lad mig lige citere det digt, fordi det er sådan set det, der er meningen med min bog. Digtet er skrevet, mærkeligt nok, er digtet skrevet af en muslimsk mystiker, der hedder Maulana Rumi, og som var en digter fra 1200-tallet. Han læses den dag i dag med stor glæde. Digtet lyder sådan her. Ikke kristen eller jøde eller muslim. Ikke hindu, buddhist, sufi eller zen. Jeg tilhører ingen religion. Jeg tilhører den elskede. Mit sted er det stedløse. Først og sidst er ydre og indre kun dette åndedrag, der ånder mennesket. Jeg synes, det er fantastisk, at en islamisk mystiker kan skrive ingen religion, kun dette åndedrag, der ånder mennesket. Det er smukt. Er der et spørgsmål til Christian her fra salen? Vi har et hernede. Tag gerne højt og husk, det er ikke et formål, det er et spørgsmål. Ja. Ser jeg bare høfligt. Ja, men det er fint. Jeg kunne da godt tænke mig at vide, hvorfor du bruger så utrolig meget brudt, og der sker også noget vrede igennem, på noget, du i virkeligheden ikke synes er noget der. Undskyld, sig det igen, jeg hørte ikke. Hvad er grunden til, at du bruger så meget brudt, og også har en lille smule vrede skillerne igennem? Hvorfor bruger du så meget brudt på noget, som du i virkeligheden ikke synes er noget der? Hvorfor bliver du brugt så meget krudt på noget, du ikke tror på, og du ikke synes er noget værd? Lad os tage den mikrofon der. Okay. Jamen, det er jo fordi, regeringen siger, at vi lever i et kristent land. Når vi lever i et kristent land, så er man da nødt til at forholde sig til det. Det var et klart svar. Er der flere spørgsmål? Der er et hernede. Du startede med at sige, at
alle evangelierne er fiktion. Ja. Og så bagefter, så har du kørt igennem en hel masse ting, som du så forholder præsterne, at det sagde Jesus, og det sagde Jesus. Så resten af dit indlæg, det virkede som om, at du tog Jesus til indtægt for alle citaterne. Hvordan hænger de to ting sammen? Ja. Jamen, de hænger der sammen på samme måde, som hvis jeg, som jeg også tror, jeg sagde, hvis jeg citerer Shakespeares Hamlet, så citerer jeg da også komma for komma, hvad Shakespeare har skrevet i Hamlet, uanset om Hamlet har levet eller ikke. Det er jo lidt med Hamlet, som det måske er med Jesus. Vi havde faktisk i Danmark en prins Hamlet, men vi har ingen som helst viden om, hvad den prins Hamlet har sagt. Det har Shakespeare digtet. På samme måde kan det da godt være, at der har eksisteret en Jesus, men vi har ingen som helst viden om, hvad han har sagt. Det har evangelisterne digtet. Og ligesom vi kun kan kende Hamlet via Shakespeares ord, kan vi jo kun kende Jesus gennem evangelisternes ord. Det synes jeg er meget logisk. Det vil jeg gerne supplere, altså du får komme ind på vores bog her lige om lidt, men jeg får også at vide, at når jeg kritiserer Bibelen, så tager jeg den alt for bogstaveligt, og det er simpelthen fordi, jeg tager den op på ordet. Altså jeg tager den på ordet, ikke? Og et lille sjovt eksempel, det er i vores litteraturliste, der har vi har også en lille litteraturliste med forfatter og så bog, og så har vi så skrevet Gud, Bibelen, Gud, Koranen, Gud, Mormons bog, ikke? Og det er der nogen, der er blevet sure over, ikke? Men vi tager dem jo bare op på deres eget ord, sådan set. Og så er der nogen, der synes, det er vildt absurd. Og det siger jo mere om dem, end os, der kritiserer det, synes jeg personligt. Der var en hånd her, der foran, højt, gerne. Så skal jeg gentage dig. Nu var du lige inde på det før, men mener du, at Jesus historisk set har eksisteret? Eller er han ren fiktion, tror du? Jeg ved det ikke. Han har sikkert eksisteret, men vi kan ikke vide det. Vi har den romerske historiker, hvad hedder han, Josefus, som har 10 linjer i sin bog om Israel, hvor han omtaler Jesus. Men det er 10 linjer, som er indføjet tilsyneladende efter, at evangelierne er skrevet. Men Josefus er, så vidt jeg ved, den eneste uden for evangelierne, der overhovedet har omtalt Jesus. Det er forbavsende, at der ikke er andre. Men jeg tror da gerne, at han har eksisteret, men evangelisterne kan jo ikke fortælle noget som helst om, hvad han har sagt. Det er der, fiktionen kommer ind. Og så jeg har faktisk debatteret sådan noget her med, om den historiske validitet af evangelierne, og var Jesus en historisk skikkelse. Der findes kun 2 citater. Det ene er det, som Christian nævner her, og så er der et andet et, hvor han så bliver nævnt i en bisætning. Okay. Det kan jeg ikke huske. Men der er 2, så det er, der hedder noget med T. men derfra så til at så konkludere, hvis lad os nu sige, altså jeg er med på at sige, okay, lad os da bare sige, Jesus var en historisk skikkelse. Derfra så til at det er bevist, at han gik på vandet og blev født af en jomfru og genopstod efter sin død, der er stadig et stykke vej. Ikke? Så på den måde er jeg sådan set personligt ikke så optaget af lige præcis det der. Der har nok været en eller anden skør teenager, der har rundt til allerede i Israel. Er der en hånd mere hernede? Jeg synes, der var en. Ikke flere spørgsmål? Jo. Ja? Du sagde, at Saulus, som Paulus hed først, ja, forfulgte kristendommen. Samtidig så siger du, at Paulus grundlagde kristendommen. Ja, ja. Det passer jo ikke kronologisk. Jo, det gør der. Jamen, hvordan kan han grundlægge kristendommen, når han inden da har forfulgt dem, som er kristendommen? Dem forfulgte han jo, før han grundlagde kristendommen. Jamen. Saulus var en fanatiker, der lynchede kristne, når han mødte dem. Så sker der det,
at Saulus på vej til Damaskus møder Jesus. Møder den genopstandne Jesus, påstår han. Og bliver blind i 3 dage og lader sig omvende. Herefter er det klart, at han ikke mere forfølger de kristne. Men nu forfølger han bøsser og jøder. Det er da fuldstændig logisk. Jamen, jeg tror, det er det, der fordi, de bare de hed ikke kristne dengang. Nå! Det er fordi, det er jo så fordi, det er fordi, du opfatter kristendommen som, når man forfølger bøsser og jøder, eller hvad? Nej, det gør jeg ikke. Jeg kender mange kristne, der ikke forfølger bøsser og jøder. Men det er rigtigt. Selvfølgelig er der en selvmodsigelse der, jeg siger, at det var Paulus, der grundlagde kristendommen, og før han gør det, har han så forfulgt og lynchet de kristne. Dengang hed de selvfølgelig ikke kristne, det er rigtigt. Jeg ved ikke, hvad de hed dengang, de hed jøder. Men jøder, som troede på Jesus, dem forfulgte og dræbte ham. Dræbte han internt sig selv. Begyndte at tro på Jesus, fordi han mødte Jesus. Giver det mening? Ja. Okay. Men nu lyder det jo som om, at man også kan tolke dine ord for at forstå det. Undskyld, hvad siger du? Nu lyder det jo som om, at man også skal tolke på dine ord for at forstå, hvad du siger. Nej, det skal man ikke. Det er en sprogforbistring, det her, ikke? Altså, ja, men... Fordi dem... Hvad er du, Christian? Jamen, jeg udtrykte mig lidt uklart. Nu håber jeg, at jeg udtrykte mig klart. Nej, man skal aldrig tolke. Det er sådan, måske en dristig ting, jeg siger nu. Man skal aldrig tolke mine ord, man skal tage mig bogstaveligt. Jeg tolker heller ikke Jesus ord, jeg tager ham bogstaveligt. Jeg plejer at sige, at enhver fortolkning er også en forvanskning. Man skal aldrig tolke. Man skal tage tingene bogstaveligt, synes jeg. Så når Paulus han sagde, at mænd skal ikke bruges til unaturlige formål, så er det ikke opvasken, han talte om. Altså det og hjemlige pligter. Det var bøsserne, han var ude efter. Er der et spørgsmål mere? Jeg tror hele tiden, at han holdt derude. Det må være et optisk fænomen, der er en der. Bare råb op. Det er bare lige en lille rejse. Måske uden betydning, men du sagde, at Adolf med det lille karakteristiske overskæg, han kom fra München. Og det er jo ikke rigtigt, han er østrigere. Nej, han er østrigere, det ved jeg godt, men... Han er det bare fordi, at de stakkels Münchenboer, de skal jo ikke have skyld for så meget. han havde sin base i München. Ja, det er Nürnberg. Primært München. Jeg har faktisk været i det værtshus i München. Hvor han, den irske, hvor han startede. Ja, det tykker jeg også. Har du også det? Ja. Okay. Og der skal vi lige tage sidste spørgsmål lidt over, inden at vi har en pause. Ja, værsgo. Jeg skal gøre det kort. Ja. Er det rigtigt forstået, at det er Jesus, der introducerer helvede, altså det her med, at man ikke blot kan dø, men man skal det med straffes i al uendelighed? Kan man tolke det sådan, at Jesus har introduceret læren om helvede og evig straf? Det er sådan lidt off-topic. Nu er jeg spændt på, hvad der kommer her. Jeg tør ikke svare definitivt. Men i hvert fald findes der også et helvede i de der religioner, jeg talte om før kristendommen. Men jeg har ikke beskæftiget mig særlig meget med det. Men... I hvert fald introducerer Jesus jo kristendommen, helvede i kristendommen. Men jeg tør ikke sige mere om det. Jeg har ikke beskæftiget mig så meget med helvede. Hvis jeg må supplere, så er det... der er jo 50.000 retninger historisk set og geografisk set inden for kristendommen. Og der er også nogen, der ikke tror på helvede. Jesus han taler om et træ, som ikke giver god frugt. Det hugger man om og kaster i ilden. Det kan nogen jo få fortolket sig ud til at være et helvede. Der bliver talt om Gehenna. Gehenna var en dal,
ud for Jerusalems mure, hvor man brændte affald af. Og det var også der, de ugudelige og synderne og deres dem, man havde stenet, de røg ud i den der affaldsbunke og blev brændt. Og det er så også nogen, der har begyndt at tolke som et helvede. Altså, så der findes kristne, der tror på et helvede. De fleste kristne, hvis du ser det på verdensplan, de tror på et brændende helvede. Det gør de danske kristne ikke. Så det er altså det er det gode ved sådan en bog som Bibelen. Man kan jo tolke alt ud af den, stort set. Man kan jo dekonstruere den. Man kan også, det er jo en litteratur, eller det er en genre for litteratur, hvad hedder det, fortolkning, og litteraturvidenskab, det hedder dekonstruktion. Så kan man jo få metroens køreplan til at være en allegori over Hamlet, for eksempel. Man skal bare være dygtig nok. Men lad det være det sidste spørgsmål til Christian. Christian, jeg vil gerne sige tak, fordi du kom. Tak for din indignation, og fordi at du tør at stikke næsen frem. Og tillykke med din bog. Selvom den er over eller to gange. Men, og jeg har kun strejfet bogens overflade. Hvis nogen vil vide mere, kan den købes i baren. Okay, vi holder en pause, så folk lige kan gå ud og tisse, eller købe en øl mere, eller en soda, eller en kop kaffe. Eller købe en bog. Der er to bøger til salg i dag. Det er lidt tilfældet, men sådan er det.